Og når nu man er oppe i luften, så kunne turen jo gå til Østjylland. Politikens Forlag har for første gang udgivet en østjysk udgave af den populære rejseguide. Hvis finanskrisen i år har ødelagt ferien til Barcelona, så er det hjælp at hente. Der er nemlig kommet en ny bog, som skal forklare om alle de utrolige steder, der findes i Østjylland. Vi er taget til Mols for at mødes med Ole Loumann, der har skrevet den nye østjyske rejseguide. Han vil introducere os for nogle mere eller mindre kendte østjyske attraktioner. Trehøje. Året rundt er det her Danmarks måske bedste udsigt. Om vinteren suveræn Kælkebakke. Nogle af Danmarks bedste strande finder du her. Og tager du Anholt med over på den anden side, så finder du næsten et karibisk paradis derovre. Rigtig smukt. Ole Loumann har tidligere skrevet rejseguides som Cuba og Latinamerika, men at skrive en guide om sit eget område er faktisk sværere. Jeg har boet i Aarhus i over 25 år, og man går jo og tror, man kender det, og man tænker, domkirken den kan jeg altid tage ned og besøge i morgen. Man får det aldrig gjort. Men når man står med sådan en bog i hånden, eller når man skal ud og lave research til den, ja, så får man det gjort, og så opdager man faktisk, at der er mange ting, man ikke vidste. Udover en spændende natur byder Østjylland også på mange museer. Flere af dem er godt gemt af vejen. Og det her, det er Museet Psykiatrisk Hospital. Hvem er det, vi har her? Jamen, det er Ove Tassi, som har været indlagt på Psykiatrisk Hospital her som patient i 56 år. Der skete jo en holdningsændring i psykiatrien på et tidspunkt, hvor man i stedet for at lægge folk i spændetrøje og så videre, gav dem lov til at udfolde sig i kunst. Museet ligger i det psykiatriske hospitals bygninger i Risskov, og det er stadig kunstnere med en psykisk sygdom, som skaber kunsten. En anden gudsbenådet outsiderkunstner er Marie Heiberg, hvis billeder af mennesker med klovneagtige ansigtstræk, placeret i fantasilandskaber, udstråler en sart tristhed, forstærket af den blå farves bedøvende effekt. Selvom vi retter antennerne ud mod verden, så får vi også større behov for at kende vores egne nære omgivelser, og jeg tror, det er i det perspektiv, vi skal se, blandt andet den bog her. Ja, nu lader vi bare som om, vi går ind i Nordeas Bank, men i virkeligheden så træder vi altså ned ad trapperne og går 1000 år tilbage i historien. Vikingemuseet. Trappen er en tidsmaskine, der på få sekunder forvandler nutidens Aarhus til vikingernes by Aros, som blev grundlagt i slutningen af 700-tallet. Vikingeskibene de sejlede faktisk helt op og lagde til ud for Magasin, hvor Magasin ligger i dag. Politikens Forlag vil i løbet af i år og næste år udgive i alt 9 nye rejseguides om landsdelene i Danmark. Bogen om Aarhus og Østjylland er en af de første. Hvis man ligesom vender sig til, at Aarhus er andet end en tur op og ned ad strøget med indkøbsposen i hånden, så venter der jo ude i yderområderne, i dybden og i højden, der venter der store oplevelser, så det er bare med at komme i gang. Så er det jo bare at køre ud og nyde Østjylland. Aarhus Kommunes